Mads Fiona. Man er ikke på sommerferie med. Den har været så hård. Jeg skulle gå ud med skraldet 2 gange, og det var bare så langt. Det var så hårdt, og så fik jeg kun en 5'er for det. 5 kroner? Ej, det skulle da 5K. Okay. Hvad med dig, Slitte Gitte? Hvad har du lavet? Wow. Jamen, jeg har arbejdet i Netto hele ferien, og så har jeg arbejdet frivilligt på dyreinternat. Arbejdet frivilligt? Det lyder fandme kedeligt. Jamen, det er for at være et sympatisk menneske. Jeg er da også et sympatisk menneske. Altså, mine forældre giver fuglene mad. Det har intet med sympatik at gøre, men lad det nu bare ligge. Jeg har noget vigtigt at fortælle. Hvad? Hvad er der sket? Jamen, Bertram, min lille Bertram, er blevet aflevet. Ej, okay, slap af. Jeg giver dig bare en ny. Du forstår ikke. Det er overhovedet ikke det samme. Ej, det forstår jeg altså slet ikke. Altså, jeg mistede også min krokodilletaske her i sidste uge på klubben. Men så købte mine forældre bare en ny valgtaske til mig. Hvad? Ja, Balenciaga. Altså, du ved. Mærke. Altså, jeg tænker bare, nyt. Nå, men min chauffør kommer nu. Du ringer bare, hvis du skal have en ny kat, ikke?